Hvad? Hvor er Åse Knudsen? Det var, hvad? Det var meget hurtigt. Undskyld, nej, det var ikke det, der var det. Jeg skal lige have noget cola. Jeg kan ikke lov at sidde på det der. Må jeg ikke få lov til at gøre det for dig? Hvor er billedet? Der er ikke noget billede. Kom, det er noget, der kører kommer. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Sorry. Jeg forstår ikke, hvad det her betyder i den sammenhæng. Awesome, det var lyden, du ikke må lave det. Jamen, det troede jeg, du ville have hele turen. Okay, så gør det igen, så laver vi lyden. Kurt. Vent da. Det går, jeg skal lige have. Okay. Det sikre kort er Kurts protégé. Undskyld, Christoffer. Undskyld.